i den her video. Unmute dig lige. Vi er jo ikke Det startet. filmer du nu. Så vi blev desværre crewmate. Det havde jeg, når sker. Men vi skal bare lave vores task og finde ud af, hvem der er på. Så jeg tror godt, at alle de ved, hvad Among Us stikker ud på. Må jeg lige undskylde. Men ja, vi spiller med nogle af mine venner. Som jeg ikke har. Ja, det er bare det, vi laver. Men det skal sgu nok blive hyggeligt, og bare vente til jeg bliver poster og sådan noget. Det skal det er længe siden jeg spiller Among Us, tror jeg. Jeg kan ikke huske, hvornår jeg sidst spillede det. Men ja. Det kan i hvert fald godt blive en god runde. Hvis der er nogen, der ved, hvordan man sætter mods til, altså sådan mods til Among Us, så må jeg så gerne lige skrive til mig i kommentaren. Eller send en mail til mig eller et eller andet. Så tænker jeg nok, det skal gå. I hvert tilfælde lige gå op her, så om der er nogen, der ligger død. Godt, jeg kunne faktisk godt tage ro. Der er en, der ligger... Det var der så ikke. Okay. Pis. Okay. Som sagt, vi er ikke de bedste, men vi kan godt finde ud af det. Jeg er i hvert fald ikke den bedste. Ham, der hedder Hedegaard, som er min editor, han kan i hvert fald godt finde ud af det. Han er faktisk meget god. Lyset går igen. Der er nok en, der er 2 eller en, der er død. Som sagt, vi spiller 5 mennesker. Så ikke særlig mange. Så hvis vi lige går lige ind ser. Bliver stormdræbt. Okay. Hvis vi lige går... Nå. Selvfølgelig. Kom nu, lip det der. Fair. Hej, velkommen igen. Jeg skal lige trykke og tale. Tryk og tale, hvad fanden er det for en knap? Jeg har ikke nogen knapper der. Det bliver kontrol. Kan I høre mig? Ja. Ja. Nej, mit push to talk virkede ikke. Men som sagt, vi spiller jo Among Us. Nu hoster jeg jo ikke mere, fordi vi lige blev disconnected. Det gør ham, der hedder Storm. Det er sgu helt fint. Det er sådan lige lort. Fanden har jeg en task henne? Ej, det er en ny runde. Jeg skal sætte den der til igen. Nå, fuck det. Ham Magnus der, han forstår ikke særlig meget om YouTube. Altså, hvis I hører ham sige meget om sådan noget. Så derfor. Han fatter det ikke. Jeg så en shapeshift. Jeg så mig selv gå for et lig. Jeg er faktisk rimelig sikker på, at det ikke er Jonas, for han stod et helt andet sted. Og altså sådan lige ude foran... Jeg var i weapons. Jeg tror lidt, det er Magnus, men ikke helt. Han ligger... Hvad? Hvorfor? Fordi du siger Jonas ikke er, du siger du ikke er. Jeg er ikke, så det er Magnus. Jeg kan se, hvem der har været der, hvor lige det blev dræbt, fordi jeg er det der ingeniør, eller hvad fuck det hedder. Så hvis vi skipper, så kan jeg lige hurtigt finde ud af, hvem det er. Han skal dræbe 2 mere. Hvad? Hvis vi skipper, så jeg har det der notes, ingeniør, eller hvad fuck det hedder, hvor jeg kan se, hvem der jeg kan søge folk. Så vi kan, imposteren skal dræbe 2 mere. Jo, ja. Så jeg kan lige, hvis der er nogen, der løber væk, så ved hvem det er. Hvem fuck stemmede på mig? Nå, nej, det var ikke mig, de stemte på, det var Magnus. Fuck. Så, ja. Det der hedder detective. Jeg har ikke snakket hele runden, sorry. Eller, hvem løber væk?
Nå. Vi ved om det. Det er ham der. Magnus. Så vi trykker bare lige på knappen, så vi kan vinde. Jeg ved godt, det skal man ikke. Man skal stadig finde imposter, men ja. Fuck it. Ja, det er Magnus, Så hvor var du henne? Jeg har lige søgt Magnus, og der stod der, hvor lige det blev dræbt, der var han. Og jeg stod, jeg stod nede i office og ville trykke på knappen, og så hørte jeg et lige dræb, så gik jeg sådan lidt i panik. Og jeg ved, det er Magnus, fordi jeg søgte ham. Magnus, hvor var du henne? Hvor jeg er henne? Jeg er nede ved Speckium, nede ved weapon, så var der løb jeg ned. Op mod jer, og løber tilbage ned mod det der admin, og så over mod Speckium. Men jeg søgte Magnus, og der stod han. Der var lige det blev dræbt, der var han også. Og han er hjælpssyster til mig, så jeg ved det er Magnus. Og jeg står hen i office og venter på at kunne trykke på knappen. Så jeg stemmer Magnus. Ja, præcis. Ja, okay, godt, vi vandt. Det var sgu da dem, der dræbte Stian der, Magnus. Jonas. Var det Magnus? Jeg vidste godt lidt, det var, Magnus. Jeg sagde det var Magnus. Det gør jeg også, fordi at, han var der, hvor lige det blev dræbt. Jamen i første år, så sagde jeg det. Nå, hvem er Nu er det Theodor, der er. Vi mangler dig, Stian. Nej, det er Storm. Nå. Vi lader bare lige være skin om det. Bare lige sådan for sjov. Så skal vi se, om vi bliver imposter. Det gjorde vi ikke. Pis. Så skal vi bare lade task igen. Ved du hvad, jeg skipper lige den her runde, og så vender jeg tilbage, når der er en ny runde. Hej, ses. Godt, det er fint, at vi lige filmer den her runde også. Så jeg lavede lige 2 task op i starten. Kan ikke huske, hvad det lort hedder. Kan ikke huske, hvad noget af det hedder på det her map. Så vi kan se, så vandt vi sidste runde, fordi vi stemte imposteren ud. Det var O2, vi havde. Men ja. Ham Hedegaard. Jeg må lige undskylde min bøs. Jeg sidder og drikker. Det ringer. Solvand. Der blev lyd. Der blev så vi kan se, der blev lyset lige taget. Lige lave lyset. Så går vi i laboratory. Communication starter bare lige først. Ja, han dræber mig nu. Ja, han dræbte mig, desværre. Men det havde jeg altså også, når det sker. Ham, der dræbte mig, det er min editor. Så, de fandt mit lige. Okay, han er henne i... Der er 2, der er døde. Henne mod weapons og communications. Jeg er i admin. Jeg er løbet igennem laboratoriet, ned igennem den der lange gang, og så ned til admin. Jeg kommer med lidt YouTube. Så jeg har ikke set noget. Jeg er tilbage. Jeg var i det der... Gå lige ind og følge mig på Twitch også. Jeg skal nok lige lægge et link i jeg var i storage, mente jeg. Jeg glemte at unmute mig selv. Jeg var i storage og løb over til electrical. Men hvem har gået? Jeg sender lige mit link til Twitch. Jeg har gået for mig selv hele runden. I beskrivelsen. Også. Og når jeg når jeg går live på Twitch, men jeg har gået for mig selv hele YouTube runden, så jeg har ingen anelse om, hvem det er. 50 følgere, så kan vi også gå live på YouTube. Jeg tror, det Hedegaard. Jeg tror også. Fucking rundstorm, var. Mm. Du ved godt, du har tabt, Storm. Det var Magnus. Hvad? Jeg var ingeniør, så jeg var nede i en vent, så Hello. jeg var med en. Jonas, jeg så dig ikke gå med... Jeg var ingeniør, jeg vent, så jeg. Jonas, Så jeg sådan, nu bliver jeg. lige snart du kom ind til mig, ikke også, der sagde jeg bare så sagde jeg bare, han dræber mig nu. Så gik der 2 sekunder, så dræbte du mig. Bare start, Storm. Theo, her må vi godt snakke sammen, fordi det bliver jo klippet ud, gør det ikke? Nej, ikke herude. Hvorfor? Jonas, han må selv bestemme, når han klipper ud. Ja. Ja, så bare klippe alt det der ud. Nå, ved du hvad, jeg skipper altså den her Hvorfor? runde. Og så til næste runde, så kan vi se, hvad det bliver.
Ej, jeg skipper ikke, når vi Det ingeniører. ved jeg ikke. Hvis vi skal ingeniører, så skipper jeg ikke. Fordi... De må ikke snakke, hvad laver de? Så ja, vi har lige en download. Vi har lige en download task. Hvis der er nogen, der faktisk vil være med til at spille med Among Us med os, så bare lige skriv i kommentaren, så inviterer vi jer til Discorden, vi så snakker i, og så skriver vi, når vi spiller Among Us. Så kan I være med. Ja, godt, jeg fandt lige, da jeg så Magnus Shapeshift samtidig med. Så det er Magnus. Jeg så... Hvorhenne? Ja, hvor du står lige ved du er lige ved Shapeshift til en anden en. Nej. Det kunne også være en, der chefshifter Nej. til Magnus. Storm, han var fra, ikke? Og så Shapeshiftede han. Jeg stod lige og ventede, så jeg kunne se, det var Magnus. Så jeg ved, det er Magnus. Jeg har ikke engang været derovre. Hvor er det? Det er ombag storage. Altså sådan ombag storage. Der ser jeg dig lige hurtigt. Inden du når at gå i ægget der, så Altså, ser det kan også være en, der har shapeshiftet Nej, til... nej, En, der leder sig om. Prøv lige lyt. Jeg går derhen, ikke også? Så ser jeg dig er i gang med at shapeshift til en anden en. For at blive ved livet. Så du ikke vil blive busted. Så jeg stemmer på dig. Jeg ved virkelig ikke. Men hvis det ikke er Magnus, kan I stemme mig ud. Men prøv at tænke på Stian, han er jo også sådan, han siger sådan lidt ikke noget. Jamen eller noget som Storm, helst. det er Magnus. Jeg stopper bare den hver jeg stopper den bare hver runde. Gigabyte, det er nok det meste, tror jeg. Ja. Jeg Så stopper. kan du bare starte den, hver gang du får at vide, hvad du er. Jo, det tror jeg gør. Ja. Vi er tilbage i endnu en mere Among Us. Så vi blev synes aldrig imposter. Sidste gang vi spillede med dem, der blev jeg heller ikke imposter. Og vi spillede sådan 20 runder eller sådan noget. Der blev jeg heller ikke imposter. Fuck det. Der skal nok komme et tidspunkt, hvor vi bliver... Godt, jeg vil prøve dig, fordi jeg gik hen på sådan en ting, hvor jeg kunne se, om folk de var døde, så er Jonas død. Og jeg tror ikke, det er Magnus, for han var samme sted som mig. Ja, jeg kommer nede for, jeg har lige løbet i weapons, klar en task, og så løber jeg op til dig. Det kan jo godt være Magnus, faktisk. Storm, hvor har du været? Det kan jo godt være Magnus. Jeg kom der... Men jeg tror, det kan heller ikke være Stian, fordi jeg ser Stian, når jeg løber videre. Nå, så lad os da se, hvad vi bliver den her runde. Jeg er sulten. Please sige imposter, please Se. imposter. Imposter. Fuck. Jo, men... Kid sound. Okay, det er fint, så ikke? Storm, han er vel lige ved at ændre på alle tingene. Det duer ikke. Jeg blev disconnected. Og så blev Storm hosteren. Jeg var hosteren før nemlig. Og Storm, han er ikke så god til at hoste. Så... Jeg ved ikke lige, om det duer. Ej, jeg har synes den der 1 minut task. Nå. Skal jeg så ikke bare lige starte med at åbne døren her? Det synes jeg faktisk lige, vi skulle. Er der noget, der døde, eller hvad? Siden de lukker. Jeg kan ikke finde ud af de her døre. Jeg blev sendt ud. Jeg blev også sendt ud. Jamen, hvad er det? Jeg var... Jeg blev også sendt ud. Jeg creator bare lige en. Hvad er det?